Hej alle sammen, velkommen til denne video. Jeg vil bare lave en lidt hurtig video, så jeg kommer den. Så jeg følger med i ende videoen. Så jeg også, hvis I kommer til GG Festival sommer 2017, så skriv den i kommentaren. Og forresten, jeg leder også til inspiration til min 20 sub special. Gå ned og skriv det i kommentaren, så lad os bare komme i gang med videoen. Ja, det er mig igen, så jeg lige skiftet. Når jeg lige skifter vinkel, så kan I begynde at se, at jeg skal til Gøb-Gøb-Festival, for jeg pakker det her ned. Det kan I også allerede begynde at se, når vi kommer ned under. Ja, jeg skal også have denne med, så det pakker vi i morgen. Så hvis I vil have sådan blog inden for GG Festival sommer 2017. Meget sejt, jeg skal til det. Så ja, her kommer lige, hvordan I kan lige se, hvad der bliver taget ned. Så ja, her kommer det. Så ja, det er det i hvert fald bliver taget ned. Der er min skærm et ting. Og den er også blevet taget ned, for jeg skulle lige bruge noget app snart. Så ja, den er også taget ned. Den til min skærm 2, så man kan se, og så kan man se, at ikke lige her, men de ligger her, altså. I kan godt se, at de ligger her. Og så hvis man også gør noget lige ned under, og lige en computer lige her, gørs. Men alt min udstyr er der. Så ja, to skærme, det er tastatur, det. Jeg mangler også bare pakke, så ja. Jeg mangler også bare pakke det. Så ja. Meget lækkert. Osakkebekage fra sidste år, jeg købte den. Eller ikke sidste år, men så har jeg købt også gags. Jeg købte også Brian fra Danmark. Og jeg har også købt faktisk også Robin Samse. Så ja, det er to mange forskellige tre forskellige YouTuber. Jeg har faktisk ikke mødt. Jo, jeg har mødt Robin Samse. Jeg har også mødt, hvad hedder jeg, Brian, men jeg har ikke mødt Saki. Jeg har også mødt Gex. Så ja. Lad os bare prøve lige at se, hvad for nogle YouTuber jeg har mødt. Det der var for sidste år, har vi Mikkel Trier og Emil Trier. Har vi så ham, og så har vi Lasse Vestergaard, Albert, har vi så Vassinger. Ja, hej. Jeg har nogle andre billeder, som jeg ikke ser skal det. Nej, det. Det kan jeg ikke lige finde ind. Hoteller, som kan spille rigtig høj musik. Så ja, så kan I også prøve at se det her. Sort fjernsyn. Har vi også bare noget hernede. Hov, det er Xbox, så husk at ind og se, det hedder ændret til FIFA 18. Så ja, den er ændret til FIFA 18. Nu vil jeg kunne ikke finde på en artikel, så jeg ændrer den måske også lige nu. Så ja, tusind tak for at se med. Smid en like, subscribe. Og skriv også ned under, hvis I har noget vigtigt med disse til min 20 sub special. Så ja, jeg vil godt sige tusind tak for med, og jeg vil ses næste video. Og jeg livestreamer også på derovre, men ugen væk kameragruppe, det går mange for, det kan jeg lige se. Så ja, stem, hvis I vil have væk kamera, så skriv det. Hvis I ikke vil have det, så lad være med at skrive det. Så ja, tusind tak for med, og vi ses. Hej hej.